Nå, hej YouTube. Jeg keder mig lidt, det er lørdag, så jeg tænkte lige, jeg vil lave en lille video, hvor jeg har lavet en TNT-skyder, eller hvad man kan kalde det. Og så vil jeg dræbe nogle kyllinger med den. Så ja, nu vil jeg lige prøve at demonstrere det. Man trykker på kontakten, så tænder TNT. Ja, bange siger det så, og det springer dernede. Og de fleste kyllinger, de er jo så døde nu. Der er godt nok nogen, der ikke døde. Det var lidt en fail, men ja, det var det. Ja, hej YouTube. Når det er eftermiddag, og jeg hygger mig, slår jeg